Jeg vil lige hurtigt lave en video om, hvordan man laver sådan et diagram inde i Google Sheets. Jeg har fundet den her artikel omkring, hvad de største sportsgrene er i Danmark. Og, øh, og det tænkte jeg, at man lige kunne lave et diagram over. Det kan også godt være, at I skulle lave et på et tidspunkt i forbindelse med nogle opgaver, eller det kan være, at I bare sidder og hygger jer med og skulle lave diagrammer derhjemme på et tidspunkt. Så ved I i hvert fald nu, hvordan man gør det. Jeg har lige skrevet de tal over, som der var i artiklen her. Der stod blandt andet, at der er 383.941, der spillede fodbold i 2023, eller går til fodbold. Og så gymnastik og svømning, fitness, golf osv. Så det har jeg lige skrevet over her i mit sheets-dokument. Og så tænker jeg lige at give hver kolonne en overskrift, det som det gerne vil hedde. Så nu kalder jeg den her for sportsgren. Og jeg kalder den anden her for antal atleter, tror jeg vi kalder den. Atleter, yes. Hvis jeg så vil lave et diagram, så markerer jeg hele området her. Også inklusive de her to med hvad for nogle faktorer vi snakker om. Og så vælger jeg et diagram op i indsæt, altså indsæt diagram. Og det første den giver mig, det er simpelthen sådan et søjlediagram her, eller jeg tror de kalder det kolonnediagram inde i Sheets. Ja, det gør de. Og det giver jo faktisk et super godt overblik. Det kan man jo sagtens bruge i mange tilfælde. Og der har vi også på akserne, at vi har antal atleter op af y-aksen, og sportsgrenen hen af x-aksen. Men det kan godt være, at opgaven lyder på, eller jeg synes, det er mere overskueligt for eksempel at have et cirkeldiagram. Og så kan jeg også lave sådan et, hvor at vi kan se, at den så faktisk også får lavet om til procent for os. Og det kan man sidde og hygge sig med at rode meget med. Man kan også trykke over på tilpas, hvor man blandt andet kan vælge, hvilken farve man vil have noget af diagrammet til at være. Eller, nu skal jeg gøre min. Det er kanten, som man meget tydeligt kan se. Det kan også være, at man har baggrund til at være orange, eller lysegul, eller blå, eller hvad det nu kunne være. Man kan også lave det i 3D. Man kan virkelig hygge sig meget med at lave små tilpasninger. Yes, I må have det dejligt.